Bane en skøn fynsk fredag, og det er altså over sprinterdistancen, at deltagerne skal ud, og det betyder så også, at vi starter på modsatte langside, men så ved jeg også, at når deltagerne kommer både forbi første og anden gang, så er der klapsalver for mig ned til dem. Nu skal vi først og fremmest have sendt dem afsted. De nærmer sig startstedet til Carlsberg Hobbysprinten 2023. Der gik starten til fjerde løb, galop for nummer to. Miley Scott indvendigt, nummer 1, Heti ude i banen, god start for nummer 7, Brilliant Minds bakker af, gør både 3 hæs i Brogaard og 4 Hamag. Til føring nummer 7, Brilliant Minds, nærmest fuldt af nummer 1, Heti, derefter 3 hæs i Brogaard i anden spor, sidder 6, Hope Never Dies vinder banen, 4 Hamag, så er det 5 Hakuna Matata, så er det 9 Halløjsevang, der lige skulle finde kadancen her, derefter nummer 10, Hanke Vangsen, afslutter gør nummer 8, Hertz. Det er kun to Miley Scott, der har gjort det svært for sig selv. Nu kan jeg godt klappe deltagerne op mod de første 500 meter. De første 500 meter afviklet efter 13,2. Så Brilliant Minds i føring. Tak faste klapsalver ned til deltagerne. På vej i sporene kommer nummer 9, Halløjsevang. Ud i anden spor satte den så også nummer 1, Heti. Nu bliver det snært med positionerne. Et Heti ud i anden spor, ned i anden på udvendigt. Nummer 9, Halløjsevang. Tredje på udvendigt kom den frem. 4, Hamag vender banen. Bag den førende sidder 3, Hazy Brogaard indvendigt som tredje 6. Hope Never Dies nede i feltet. 4 på udvendigt. 5, Hakuna Matata. Følge sig nummer 10, Hanke Vangsen. Sidste af 8, Hertz. Og indvendigt 2, Miley Scott. Nu er vi på vej op mod de første 1.000 meter foran nummer 7, Brilliant Minds, åbner de første 1.000 på 13,3. Udvendigt godt med stadigvæk nummer 1, Heti sidder klar, gør 9, Halløjsevang indvendigt 3, Hazy Brogaard. Lige om lidt tager vi hul på de sidste 500 meter, Carlsberg Hobbysprinten 2023, vi skal have delt 50.000 kroner ud i første præmie. Så kommer nummer 9, Halløjsevang i angreb i sporene, galop indvendigt for nummer 3, Hazy Brogaard. Leder efter plads, gør nummer 6, Hope Never Dies, forsøger at gøre 4, Hamag. Foran er det 7, Brilliant Minds. Nu er det Vestergaards nummer 9, Halløjsevang, der kommer langt tilbage, forsøger 8 Hertz, længere ud nummer 4, Hamag. I øjeblikket er det nummer 9, Halløjsevang, der er gået frem med et overtag, 4 Hamag forsøger længst udvendigt, kommer 8 Hertz, men er det Halløjsevang, der er på vej til at tage lidt revanche. Henny Halløjsevang er fuldstændig overlegen for Bo Vestergaard, og 9, Halløjsevang vinder foran 8 Hertz, 4 Hamag på tredje. Vi kører 10 fra de sidste 5, og den vinder på en tid omkring 13,0.